Uhøj nørder, velkommen tilbage til Morten Gaming kanalen. Jeg håber, I har det godt. Jeg har det også godt. Tak fordi, at ingen af jer spurgt og er interesseret. Velkommen tilbage til min Minecraft Survival-serie. Det her, det er en serie, hvor vi hygger, vi bygger, vi snakker stille og roligt. Nogle gange skriger jeg. Det kan jeg ikke gøre ved. Det er, hvad der sker, når der kommer alle mulige mærkelige ting ind i hovedet på mig her i Minecraft. Ja, vi var altså på et vidunderligt eventyr i sidste afsnit, hvor vi fandt en masse spændende ting, blandt andet den her guldøkse og en masse fedt udstyr, som er ved at forsvinde, kan jeg se. Okay, det er lidt trist. Vi fik også fat i 2 diamonds. Ja, du hørte det rigtigt. Hele 2 diamonds, så nu har vi altså 6 diamonds i alt. Det er altså rimelig nice, ja. Vi fik også fat i et eller andet, jeg ikke ved, hvad er, og noget andet, jeg ikke ved, hvad er, og noget tredje, jeg ikke ved, hvad er, og noget fjerde, jeg ikke ved, hvad er. Men et guldæble. Ja. Kan man få for til at sådan holde kæft på en eller anden måde? Jeg tænker bare, at vi slår nogle af dem ihjel, fordi de er virkelig irriterende at høre på. Så nu gør vi bare lige sådan her. Ja. Nå, så har vi stadig en mor og 2 børn derinde. Det er hyggeligt. Hej Niels Erik. Jeg ser med munden med. Jeg ser med munden med. Det er rå bøf. Økologisk. Mens vi lige skaffer noget mad her ude i farmen her, så kan I fortælle, hvad jeg gerne vil i dagens afsnit. Jeg vil gerne udvide min ø, fordi i sidste afsnit, der fik vi jo fat i noget bambus, og vi fik fat i noget, nogle gulerødder. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig at både have en gulerødsfarm og en bambusfarm, fordi at i den nye opdatering, der lige er kommet ud, i den update, der kan man simpelthen lave bambusser om til 3, det vil sige, who cares about 3 nu? Altså, alle er ligeglade med 3 nu, fordi nu er det bambusser, der ligesom har overtaget verden. Vi skal udvide øen nu, og jeg tænker, vi starter med at lave vores lille, vores bambusfarm. Jeg tror, det vi gør, det er, at vi gør sådan her, for jeg gider ikke at spille sand. Så vi gør bare det sådan her. Vi skal faktisk bruge en del jord til at kunne lave den her farm her. Og jeg har kun 2. Jeg kan godt regne ud, at det ikke er nok jord, vi har. Så jeg skal så lige over og hente noget jord. Og vi har ikke noget jord på den her sandø. Jo, vi har det der mærkelige jordsti, jeg har lavet. Sådan der. Hvad sker der for, at der allerede kommer zombier nu? Jeg når ikke engang at tænke. Ej, lad lige... Ej, okay, nu kommer der alt for mange. Okay, ja, men det er da vildt irriterende, når jeg prøver at hakke jord, venner. Nej, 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 nej. Ej, lad lige være. Ej, lad lige være, lad lige være, lad lige være. Jamen, jeg dør nu. Det gør jeg. Kan jeg dø heroppe på broen, please? Eller overlever? Jeg er så heldig. Nu får vi altså lige bygget den her hyggelige bambusfarm. Godt, vi gør bare sådan her. Og det gode ved bambus, det er jo, at det vokser ekstremt hurtigt. Altså, så snart man har placeret den, ikke også? Så bliver den lige så høj som rundetårnet i København. Kan I se det? Kan I mærke det? Kan I fornemme det? Se, hvor hurtigt! Der er allerede, den er allerede vokset. Okay, okay, se, jeg kan jo nærmest bare stå her og kigge, og så vokser det. Prøv at se. Ja, så er der bare træer til Morten. Og ved I, hvad vi også skal lave ud over den her gulerødsfarm, som seriøst er det fedeste i Minecraft? Vi skal også have et enchantment table, fordi nu har vi jo faktisk diamanter og obsidian nok til at kunne lave enchantment. Og så kan vi ligesom putte noget magi på vores værktøj. Det er skide godt. Det var faktisk, altså meningen var jo, wow! Kan I se, hvad der er sket? Der er kommet græs her jo. Hvorfor kommer der så ikke græs der? Måske er det, fordi jeg skal gøre sådan her. Men meningen med den her jordsti var jo, at der skulle komme græs, og så skulle græsset ligesom bevæge sig hele vejen hen til min får, sådan så de kunne spise noget. Hvor skal vi have vores gulerødsfarm? Det er det store spørgsmål. I got an idea. We're going to do this. Nå, men prøv at se her, hvad jeg har af store planer med den her farm her. Så gør vi sådan her. Jeg tror, vi kører det, der hedder 2x2. Lidt ligesom i børnehaven, hvor man gik 2 og 2. Så går min jord også 2 og 2. Det er bare lige så forstår alle, hvad jeg laver lige nu. Det er så lidt irriterende, at jeg ikke har nok jord. Og god, er der ikke noget jord her? Der er faktisk jord lige her. Der er også et eller andet med den her ø her, jeg også godt gad at bruge til et eller andet. Jeg ved bare ikke, hvad det skulle være. Se lige min bambusser! Men der er så et eller andet, jeg vil bruge den her ø til et eller andet. Jeg skal bare lige finde ud af, hvad det er. Måske jeg skal lave en monsterfarm herude. I ved, sådan en, hvor man bygger et kæmpe tårn, hvor det er helt mørkt op i tårnet, og så kommer der zombier der, og så får man dem til at falde ned i et hul. Okay, er det her ikke super fint egentlig? Behøves jeg mere? Måske lige sådan her. Har jeg ikke en rive på mig? Det har jeg sgu. Jeg har en guldrive. Okay, det er sejt. Med silk touch. Vi kan da placere nogle guldrødder her, hvor vi har hovedet af, eller hvad man siger. Jeg ved ikke, hvad man siger. Hvad kalder man det? Hoved? Jeg hoveder lige farmen. Det er også vigtigt, at vi egentlig lige får sat nogle fakler herude, sådan så ja, der ikke spawner zombier og sådan noget, ikke? Hvorfor placerer jeg alting forkert hele tiden? Jeg har egentlig også sagt længe, at jeg godt vil lave sådan et hegn hele vejen rundt om øen. Men jeg tror, jeg skal lige finde ud af, hvor stor øen skal være, før jeg gør det. Men det bliver altså rigtig godt med gulerødsfarm her. Det kommer til at hjælpe rigtig meget, og vi kommer til at have så meget mad. Det bliver så lækkert. Over på den her ø her, det bliver bare lige vores midlertidige sukker.
sukkerrørfarm. Jeg burde faktisk lave en bro over til den ø også. Og det minder mig, at vi skal sgu også lige blande det der træ der. Og det er et jungletræ. Så det der træ, det bliver monsterstort, kan jeg godt fortælle jer. Det bliver rigtig, rigtig godt! Ja. Sådan der. Okay, jeg tror faktisk, jeg kan lave det nu. Er det ikke sådan noget her? Det skal bare have nogle diamanter. Bada bing, bada bum. Så gør vi sådan her. Og så er der to diamanter i siden her. Nu kommer magien. Der var min bog. Så skal vi bare have milliarder af bogreoler, så vi faktisk kan bruge den til noget. Så vi skal altså ud og have skaffet vildt mange bogreoler. Det vil sige, at vi skal have vildt meget læder. Jeg synes, vi har fået verdens mest geniale idé. Vi laver det her jungletræ, som forhåbentlig vokser snart, om til et bibliotek. Altså et magisk bibliotek. Altså sådan op i træet, sådan et træhus. Så det vi gør nu, det er, at vi går ud og nakker nogle skeletter, så vi kan få noget bone meal. Jeg har allerede spottet den første. Nej. Hvad biler du lige? Åh, han løber bare væk nu. Sådan der. Fik jeg noget bone meal? Jeg fik bare seriøst ingen ben. Kør så! Det er sick! Tag ham! Ja. Ej, hvad sker der? Vi prøver bare igen. Det er fint. Hvorfor skal der også være så mange zombier? Det der er helt vildt. Jeg har ikke fået fat i et eneste ben endnu. Kom nu, Niels Erik. Gør noget. Hvorfor? Okay, der er jo... Det var alt for... Der er alt for mange zombier. Jeg kan ikke tænke. Nej. Niels Erik, lever du? Oh god. Niels Erik, pas på, Niels Erik. Nej, lad nu være. Lad mig være. Nej. Niels Erik! De har dræbt Niels Erik. Nej. De har bare dræbt Niels Erik. Ej, tænk hvor mange afsnit Niels Erik har været med i. Gå nu væk. Gå nu for helvede væk med jer. Godt. Nu har jeg nok bone meal, tror jeg. Også fordi nu gider jeg ikke mere. Nu er jeg sur, og jeg er ked af det. Og ved hvad, jeg er dårlig humør nu. Ved hvad, nu lukker vi dørene. Og så tager vi lige 10 sekunders pause til Niels Erik. Okay? Niels Erik. Godt, jeg er videre nu. Man kan altid få en ny hund, så det er fint nok. Men nu skal vi altså have bygget det her junglehus. Og vi har fået lidt bone meal her. Vi har faktisk fået ret meget, så jeg tror faktisk godt, det kan lade sig gøre. Lad os lige se, hvad der sker nu. Og der sker stadig... Nej. Ej, det er bare overhovedet ikke sådan et jungletræ, som jeg vil have. Og hvad sker der for, at jeg lige har kæmpet imod en masse skeletter for at få bone meal, og så vokser det bare op af sig selv? Det plejer bare overhovedet ikke at ligne træer og vokse op af sig selv. Ej, det er virkelig trist, det der træ. Det er seriøst det mest triste jungletræ, jeg længe har set. Jeg overvejer seriøst lige, om jeg skal fælde det. Vi prøver lige igen. Vi fik faktisk to, så vi har to forsøg. Ej, det blev bare, synes det er fuldstændig samme lortetræ. Hvad hvis vi placerer et træ der? Det prøver vi lige. Kan jeg ikke lige få et lidt større træ, tak? Hvad helvede er det for nogle? Det er nogle mega dårlige træer, det der. Ej, det er skuffet over. Vi gør det bare i det her lille, ligegyldigt dumme træ. Så laver vi en trappe, der går sådan. Den snor sig hele vejen rundt her. Ej, det ser sgu da lidt, det ser lidt cute ud, på trods af at træet er mega lille. Det ser stadig sådan lidt cute ud. Det bliver rigtig godt, det her. Jeg ved godt, jeg siger, alt hvad jeg laver bare bliver godt, men det her, det bliver rigtig godt. Det kan godt være, at vi egentlig skal fælde det der træ, og så bruge noget mere af jungletræet til at bygge rundt om. Så min plan, ikke også, det er, at vi gør sådan her. Sådan der. Ej. Okay, lad mig lige se. Ser det cute ud? Det ser sgu da vildt cute ud. Det er genialt, hva'? Det er sgu genialt. Det er genialt, det der, Morten. Nå, men her skal der altså være det her bibliotek, som jeg har i hovedet. Det er her, jeg placerer den her enchantment table, eller hvad det hedder. Og så laver jeg bøger rundt om, og så bliver det sådan en rigtig hyggelig lille spot. Men venner, ligegyldigt hvad, ikke også, så kan vi ikke rigtig færdiggøre det her, før vi har flere bogreoler. Så jeg tænker, at vi venter med det her til en eller anden episode. Måske næste episode. Men tusind tak, fordi I så med i den her episode. Vi ses i næste video. Husk at abonnere for at følge med på den her serie her. Adios, amigos.